Nybogamer her med endnu en video. I dag, der skal vi endnu en gang spille ind på Minelog, eller Minelog, Craftly serveren, altså den gamle Minelog server, og ja, der har allerede et klip her, eller en timelapse, som jeg regner med at kommer, ja, nu her lige om lidt, så ja, den skal vi bare komme i gang med. Øj, det var nok lige en spoiler, hvorfor jeg stod med det, men det kan I få se lige om, ja, lidt, ikke så længe i hvert fald, men det får I i hvert fald at se, så ja, i den timelapse, hvad der sker, og ja, det er sådan set det, men hvis I kunne lide, eller kan lide de her videoer og alt det der, så like og subscribe og del og så klokken til, så ja, men japs, vi ses bare lige efter timelapsen, nu skal den her ikke blive særlig lang, og okay, det er for den her video. Nej, ikke for den her video, for det her klip, så vi ses i den næste klip efter timelapsen en gang. Så ja, vi ses i det næste klip. Vi ses i næste klip. We'll be right back.
så er vi tilbage efter den time, der vi nok lige har set. Det er det lidt mærkelige måde at gøre det på i dag, men ja, der er også en intro start med sådan noget, der den har jeg bare ikke opdaget endnu. Men det er sådan lidt lige meget, men ja, I nok set i timelapsen, jeg har nok ikke fået bygget så meget i timelapsen, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om det bliver til en timelapsen, men det finder I jo så ud af. Men jeg har jo fået bygget en... Ja, eller skeleton og skeleton farm. Jo, det er det jo sådan lidt, fordi den er XP farm, når jeg gik her. Altså ud over lige det der. Og det der og alle de buer, seriøst. Der er mange buer, jeg ved ikke hvad. Og bones, jeg kan lave bone block på et tidspunkt. Så yes, men ja, den er okay. Så ja, og man kan også have zombie og sådan noget der, det er vildt. Men ja. Hvor er vi? Jeg vil egentlig prøve at lave, se om jeg kan. Havde jeg den ikke på et tidspunkt? Og så kommer jeg da aldrig op herfra. Oh god, jeg kan nok ikke komme helt op. Så ja. Men lad os lige prøve at se. Langt op, jeg kan. Nå at komme her. Altså bare lige en til ud, så gør vi bare lige sådan her, og så bliver vi nødt til at mine hele vejen. Okay, her har jeg simpelthen været der her, siden jeg... Ja, ja, det må vi lige finde ud af. Her har jeg jo bare været på et tidspunkt. Og så ved vi det, hvor vi sådan cirka er på vej. Så skal vi lige op her, hvor vi så henne. Det er simpelthen ikke, hvor jeg... Men jeg skal bare have fået noget mad. Nå, det tror jeg faktisk godt, det ved, hvor det er en af minerne. Og nej, det er det lidt farlige sat, tror jeg, på hvordan vi kommer op. For jeg kan snart ikke komme mere opad. Jeg kan ikke rigtig gøre noget her. Jeg ved godt, der bliver... At det lige er et... Ja. Mørkt sted, vi lige... Det er sådan, det lige kommer til at være først. Jeg håber ikke, vi kommer rundt sand eller vand. Okay, det gør vi heldigvis ikke, kan jeg se. Vi kommer til... Et sted, som jeg ikke ved, hvor jeg er. Det var så... Ej, nu drukner vi gulvet. Kom nu! Åh, jeg reddede mig selv. Hvor er vi så lige henne? Det skal lige... Hvor fanden er det? Ah. Hvor er det her henne? Det kan jeg da ikke finde. Det blev en anden løsning. Jeg tror godt, jeg ved den. Gør det sådan der. Og sådan her. Væk med det. Jeg skal lige et sted. Ja, jeg må lige... Jo, det er stedet et andet sted, vi kommer til her. Okay. Fordi det kommer aldrig til at gå. Og så har vi ikke mere jord, åbenbart, udover lige måske her. Det kan vi lige redde i det mindste. Ja, ja, det må jeg lige fikse til et andet. Tidspunkt. Og jeg bliver lige nødt til at have et par... Okay, æbler, og ja, jeg ved godt, at jeg ikke er ordentligt gearet i forhold til mange andre vil være. Det vil sige, hvis vi kommer... Nu skal jeg lige tænke... Om så... Det finder jeg lige ud af til næste episode, eller sådan noget der, hvor at vi kommer... Altså, det er fordi... Det vil sige...
det er jo her, jeg går ned, og så har jeg minet ned. Nu skal jeg lige tænke mig om. Faktisk helt vejen den vej, den er ved det. Håber jeg da, uden at dø nu. Var det ikke her? Det skal jeg lige se. Er det ikke her? Åh nej, er det ikke her? Det var det ikke, nej. Flot. Nu kan jeg da ikke huske, hvor var det, jeg hoppede ned henne, da det var. Det skal jeg da lige have fundet ud af. Hvor er det hul, jeg hoppede? Åh, var det her? Det kan jeg jo så ikke se nu, men det finder jeg ud af til næste gang. Men det er i hvert fald... Jo, det må være lige her, eller hvad? Ja, er jeg gået rigtigt? Ja, det er der. Jamen, det er her, og hvad er det så? Hvorfor har jeg gravet den her vej egentlig? Det kan jeg jo så ikke huske. Hoppede jeg ikke ned lige der? Nå, ja, det finder jeg ud af til næste video, så vi ses bare i min næste video. I må huske at like og subscribe og slå klokken til og alt det, der, så I får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video ud på min kanal. Så vi ses bare i næste video. Ja. Yeah. Ses i hvert fald i næste video. Hey YouTube.